Byens bedste til hus og have er Plantorama. Yes. Tillykke med det. Tak. Hvordan har du det lige nu? Det snorer i hele kroppen. Det er fantastisk. Fed følelse. Helt fantastisk. Hvorfor tror du, I vinder? Hvorfor tror jeg, vinder? Det ved jeg ikke. Jeg håber, det er den gode kundeservice, vi arbejder rigtig, rigtig hårdt på at give. Og så er det fantastisk personale, jeg har. Og hvordan vil du bruge det her fremadrettet? Der er ikke nogen tvivl om, at den her den vil komme til at hænge synligt i butikken. Det er vi rigtig, rigtig stolte af, at det her det kommer til at ske. God fest. Tak.